Og der findes også stadig præster, også for mange, som ikke mener, at homoseksuelle på den måde kan inkluderes i de kirkelige ritualer. Der er heldigvis mange, som sagtens kan inkludere sådan nogen som mig i kirken, og derfor så kan jeg sagtens finde en kirke, hvor jeg føler mig velkommen. Jeg hedder Sune Gylling Æbelø, og jeg er glad for at bruge kirkerne på Vesterbro. Når jeg kommer i kirken, så synes jeg, at både teksterne og liturgien og salmerne giver mig noget, som jeg ser som ligesom jeg ser god kunst, musik, litteratur, som noget, jeg kan spejle mig selv i. Opvokset i en kirkelig familie, uden at fornærme nogen, kan man godt sige det på kirkens højre fløj. Og det vil sige, at da jeg sprang ud som homoseksuel, så var der en diskrepans imellem de værdier, jeg kom fra, og den måde, jeg gerne ville leve på. Og derfor så tog jeg ret klart afstand fra alt, hvad der havde med kristendom og religion at gøre, og melde mig ud af folkekirken. Siden har jeg jo fundet frem til, at mange af de værdier, som ikke var dogmatiske, teksterne, salmerne osv., kunne give mig noget, som jeg faktisk savnede. Derfor så meldte jeg mig ind i folkekirken igen. Tro i kirkelig kristen forstand handler for mig ikke så meget om tro på dogmer, eller tro på noget fundamentalistisk, eller på noget overnaturligt. Det handler mere om en tro på, at der i de kirkelige tekster, i salmerne og i liturgien, er noget, som kan befrugte min tilværelse og andres tilværelse, og som kan give mig noget med hjem, som beriger mit liv og i bedste fald gør mig til et bedre menneske. Kirken og om kristendommen, synes jeg, giver mig noget, som jeg kan trække på i mange af livets andre forhold. Jeg er for eksempel debattør, og ikke fordi det er specielt tilsigtet. Man kan se, at hver gang jeg har skrevet et debatindlæg, for eksempel, så er der en masse intertekstualiteter, for eksempel fra de bibelske tekster, eller symboler, eller metaforer, eller andet. Og det sætter jeg stor pris på, og det giver mig også i andre sammenhænge en eller anden form for ballast, som jeg kan spejle mig selv og mit liv i.